Hej, og velkommen til vores videoserie. Jeg hedder Søren, og det er Emil. Og vi har tænkt os at skrive speciale om incels. Hvorfor bruge et helt speciale på incel-forskning? Ikke alene er der ikke nok forskning om incels. Det er også begyndt at komme mere op i medierne, eftersom der er flere og flere massemord, der er sket af folk, der færder sig på de her incel-fora. Hvad er incels helt præcis? Incels står for Involuntarily Celibate, og beskriver en gruppe mennesker, som mener, at det ikke er deres skyld, at de ikke kan få sex eller få kærlighed. De mener, at det er på grund af deres kraniestruktur, deres højde, deres race eller eventuelt mentale lidelse, som de har, og altså ikke deres personlighed eller ting, man kan ændre på. Nogle af de her incels bliver så også voldelige, desværre. De fleste incels er bare unge drenge med seksuelle frustrationer, som de ikke ved, hvad de skal gøre af. Desværre findes der også de voldelige personer, som Alec og Elliot, der mener, at deres handlinger er retfærdiggjort. Vores speciale vil fokusere på, hvordan de digitale og sociale medier har påvirket de ekstreme holdninger for incels. Incels har altid eksisteret, men de er dog vokset i takt med internettet. De her incels florerer på forskellige fora, og det virker til, at mange af dem startede på Reddit under blandt andet r/incels, r/braincells og r/shortcells. Incels, subredditen i sig selv, blev fjernet her for et års tid siden, så den tæller ikke så meget mere. Og mange af dem er nu rykket over på enten braincells eller shortcells, men de har så også lavet deres eget forum, som blandt andet incels.net. Og så har de også incels.wiki, hvor de lægger alle deres teorier, som the black pill, the red pill, the dog pill, op, og deler dem. Hvordan vil vi undersøge dette? Undersøgelse af litteratur omkring relevante emner og metoder, udarbejdelse af metodeanvendelse, autoetnografiske beskrivelse af data, forudantagelsebeskrivelse, narrativ analyse omkring inceldom, anerkendelsesteori omkring incels og undersøgelse omkring etiske og moralske aspekter af disse online fællesskaber. Hvad kan du bruge de her videoer til? Du kan få indsigt i, hvordan incels kommunikerer på de digitale medier og på de fora, som de har dannet sig. Få en forståelse af, hvem de er, og et indblik i, hvordan sociale medier påvirker deres mere ekstreme holdninger. Og måske også ende med et nuanceret og et bredt syn på forståelsen af incel-ideologien, og hvordan man kan undgå, at det sker hos venner og familie. Forhåbentlig.